Vidste du, at hundens lugtesans er den mest avancerede duftsensor på denne klode? Den er langt mere effektiv end nogen maskine, mennesket har bygget. Jeg hedder Kim Lindgren og driver firmaet Schweiztræning.dk. Jeg har et mål med sportstræning af dig og din hund, og det er at lære dig at udnytte din hunds fantastiske lugtesans i forbindelse med jeres sporarbejde. Det kan være, at du blot vil træne spor for at aktivere dig og din hund. Måske er målet at bestå en eller flere svejsprøver eller deltage på konkurrenceplan. Kort sagt, uanset hvilke ambitioner du har med dit sporarbejde, så vil jeg gøre mit for at hjælpe dig, for hos Schweiztræning.dk er alle hunderacer velkomne. Al sporarbejde er lystbetonet, hvorfor sportstræningen hos Schweiztræning.dk er baseret på motivation og positiv forstærkning kombineret med hundens medfødte anlæg. Du kan læse mere om mine sporhold og temadage på denne hjemmeside, ligesom jeg beskriver, hvordan jeg har trænet mine egne registrerede schweizhunde gennem de sidste 25 år.